Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I dag er det den 8. juni. Vi har med al-usul al-thalatha at gøre. Inna alhamdulillah, nahmada wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdi. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi illahu fahuwa al-muhtad wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام وخير الحديث حديث رسوله الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. عليه الصلاة والسلام. Kære brødre og søstre i islam, vi har nået frem til definitionen af tawhid, hvor sidste gang vil jeg tale om at tawhid al-rububiyya, hvor vi sagde selve tawhid al-rububiyya det indbærer ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil khalq, at man siger at Allah subhanahu wa ta'ala han er alene om alt, wal mulk herredømme, والتدبير بستملسة. الله سبحانه وتعالى سيا في سورة الزمر vers number 62: الله خالق كل شيء. الله خالق كل شيء. تي الله تهسكبت ألت. تي الله تهسكبت ألت. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat Fatir, vers nummer 3: Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum min as-sama'i wal-ard? La ilaha illa hu. Hal. Er der en anden skaber ghayrullah, anden Allah, som giver jer provision fra himlen og jord? La ilaha, benægtende sætning, ingen Gud andet end ham. Ingen Gud andet end ham, bekræftende. Allah siger i surat al-mulk, vers nummer 1: Tabarak alladhi biyadihi al-mulk. Velsignet være ham, som har herredømmet med hans hånd, bestemmelser med hans hånd. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Og det er ham, der bestemmer over det hele. Allah siger i surat al-A'raf, vers nummer 54: أَلَىٰ لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. أَلَىٰ لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ. Det er ham, der har med sin skabninger. Ala lahul khalq, det er ham, der skaber. Wal amr, bestemmelser. Tabarakallah, velsignet være Allah. Rabbul alamin, Herren over hele menneskeligheden. Det var tawhid al-rububiyya, det har vi snakket om sidst, jeg repeterer det bare i dag. Det næste er tawhid al-uluhiyya, al-ilahiyya. Uluhiyya, ilahiyya, begge to er korrekt. Det bliver også kaldt tawhid al-ibadah. Tawhid al-ibadah. Hvad betyder tawhid al-ibadah? Det betyder tilbedelses tawhid. Det betyder tilbedelses tawhid. Og det betyder ifradullah subhanahu wa ta'ala bil-ibadah. Det betyder, at man tilbeder kun én, og det er Allah subhanahu wa ta'ala, og ingen andre end ham subhanahu wa ta'ala. Man må ikke tilbede andre end Allah subhanahu wa ta'ala, eller rette henvendelse til nogen anden end ham,
Fordi hermed så sætter man en anden Gud ved siden af Allah, så man kan sige, at han kommer til at være nidd. Nidd, det betyder, at han kommer til at være på lige størrelse med Allah subhanahu wa ta'ala, og det er der, hvor folk falder i shirk, må Allah beskytte os fra det. Nummer 3. Tawhid al-asma'i wa sifat. Tawhid al-asma'i wa sifat. Hvad betyder tawhid al-asma'i wa sifat? Tawhid i Allahs navne og i Allahs egenskaber. Tawhid i Allahs navne og i Allahs egenskaber. Ligesom Allah subhanahu wa ta'ala har pånævnt sig selv i Al-Quran, og ligesom Allah har pånævnt sig selv med hensyn til egenskaberne, og ligesom den kom både i Quran, og ligesom den kom i Sunnah, uden at lave nogle ændringer. Der er nogle mennesker med hensyn til asma, de har tilføjet nogle navne, som Allah ikke har, og de har fjernet nogle navne, som Allah har pålagt, og de har tilføjet nogle egenskaber, som Allah ikke har, og de har fjernet nogle egenskaber, som Allah subhanahu wa ta'ala har valgt. Hermed folket har været ligesom mærkelige med hensyn til at tage til eller at fravælge. Hvorfor? Fordi når folk skulle ligesom til at bestemme, så på grund af deres uvidenhed eller deres madhab vejen, som de har følt, så har de taget den afbøjevej, så de vælger en helt anden struktur, end hvad Allah subhanahu wa ta'ala har bedt dem om. Når vi kigger på asma, de bekræfter, at Allah har navne, og nogle af dem tilføjer nogen. Og nogle af dem med hensyn til egenskaberne bekræfter på stykker og benægter restene. Benægter de resterende. Men når det kommer til praksis, så vil de også benægte noget, der er større. Eksempelvis, at Allah er ophøjet over sin egen arsh, over troen, over sine skabninger. De benægter det og siger, at Allah er over det hele. Det skal jeg ikke gå i detaljer i nu, men det skal jeg nok ligesom forklare jer, hvordan der vil lede senere på et tidspunkt. Allah siger i surat al-Nahl, vers nummer 29, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ وَلَقَدْ بَعَثْنَا بِحَسَن فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Til et hvert nation, hvad? Rasulah, budbringer. أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ At I skal tilbyde Allah. Ani'budullah, fi'l amr, bydeform. Ani'budullah, at I skal tilbede Allah. Wajtanibu at-taghut. Og I skal holde jer væk fra taghut. Det betyder shirk. Hermed kan man sige, at et hvert tilbedelse, som er ikke rettet til Allah, så er den forkastet. Det betyder, den er ikke acceptabel. Og det er derfor, et hvert person, som ikke gider at lære noget om tawhid, hvordan man laver tawhid på Allah subhanahu wa ta'ala, og så kan han komme ned i shirk, eller rettere sagt, han falder ned i shirk. Der er nogle mennesker, de retter henvendelse til kubur, til gravsteder. Nogle af menneskerne retter henvendelse til en lærer, eller en mester, eller en sufi, eller et eller andet, hvor de nærmest tilbyder den her person, i stedet for at tilbyde Allah subhanahu wa ta'ala. Nogle tilbyder sten. Det er sjovt nok, der er nogen, de tilbyder sten. Der er nogen, de tilbyder jord. Der er nogen, de tilbyder penge. Der er nogen, de tilbyder alt. Alt andet end Allah. Der er nogen, der tilbyder demokrati. Der er nogen, der tilbyder friheden. Der er nogen, der tilbyder nøgenhed, der er nogen, der tilbyder noget andet end Allah subhanahu wa ta'ala, så kommer det under en kategori, der hedder shirk. Jeg undrer mig lidt over, hvordan kan folk ligesom sætte et partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala, uden at de ved det. Mange af dem ved det, og mange af dem ignorerer det. Hvad er forskellen?
Forskellen er faktisk meget simpel. Forskellen er meget simpel. Mange af de her mennesker, når det gælder ibadah, så tager det altid den letteste form. Yani, en kvinde, hun vil gerne blive gravid. Hun kan ikke blive gravid. Hun beder til Allah, der kommer ikke nogen svar, siger hun. Så begynder hun at benytte sig af det, man kalder udvej. Hun begynder at gå til en en sheikh, som hun kalder, som laver ruqya på hende. Den der ruqya, den er fyldt op med shirk, altså læsning af nogle ting, som har ikke noget med islam at gøre. Og så begynder tingene for hende at blive i shirk-retning. Så mit spørgsmål er, hvorfor falder folk i shirk? Fordi det er uvidende. Fordi de vil gerne opnå noget hurtigt. Hvis en person har den fuld tillid til Allah, så siger man sami'na wa ata'na wa fawanaka rabbana wa ilayka al-masir. Vi har hørt, vi har adlydt over Allah, og vi retter henvendelse til dig. Klart og tydeligt. Men når folk har ingen forståelse for tawhid, så kommer deres ibadah til at være svækket. Jeg giver et eksempel. Shia, hvis du tager den generelt, så er der en del af den, der ved intet, hverken om Qur'an eller Sunnah. Men hvis du fanger den, så kan du bare se, at de er blanke. Når jeg siger blanke op i deres egen huder. Der er ikke noget heroppe, der fungerer. Hvorfor? Fordi de har leget deres hjerne til det, de kalder deres shuyukh, deres syyat, deres rabbiner. De har givet deres hjerne til dem og sagt, ham der sheikh, han tænker for mig. Så sheikh, han kan godt gå op, og så begynder han ligesom at sige, jeg er en mand, som vil gøre jer ligesom til et eller andet. Så tænker jeg, hvad kan han finde på? Han siger til dem, de der 12 imamer, de er bedre end profeter. Disse 12 imamer er bedre end profeter. Hvorfor? Fordi de har ret ifølge dem til at bestemme. De har ret ifølge dem til at afgøre. De har ret ifølge dem til at gå hen og definere. Og det værste af det hele, at de her mennesker følger dem blind. Disse mennesker følger dem blind. Fordi de har lejet deres hjerne til dem. Og det er derfor, de fejler mere end de gavner. Og det er derfor, deres din er passeret som regel på noget, der er løgn. Må Allah subhanahu wa ta'ala ødelægge dem. Må Allah subhanahu wa ta'ala ødelægge dem. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-ma'idah, vers nummer 72. Innahu man yushrik billah, faqad harrama Allahu alayhi al-jannah, wa ma'wahu an-nar, wa ma lidh-dhalimina min ansar. Innahu man yushrik billah, to them, some dana shirk for Allah, فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ Så har Allah gjort jannah til at være haram på ham. وَمَأْوَاهُ النَّارِ Hans sted kommer til at være helvede. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارِ Disse mushrikin, Allah kalder den ظالمين, undertrykker. Det betyder mushrik. Og disse undertrykker har ingen til at sige den. Og hermed kan man sige, at shirk er noget stort, man skal holde sig væk fra. Ellers havner man i jahannam, må Allah beskytte os. Imam Abdul Wahhab, han siger, وَأَعْظَمُ مَا نَهَا عَنْهُ الشِّرْكِ Det bedste, som Allah har advaret os om at holde os væk fra, er shirk. وَهُوَ دَعْوَةُ غَيْرِهِ مَعَهُ At kalde en sammen med ham. والدليل بفيس أع قوله تعالى أتسيب الله سيئ القرآن في سورة النساء verse 36
وَعَبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Tilbed Allah, og lad være med at stille med en partner ved siden af Allah, subhanahu wa ta'ala. Hvis du kigger i den der ayah, hvor Allah subhanahu wa ta'ala klart og tydeligt, han siger, at man skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala, og man skal ikke sætte en partner ved siden af ham. Man skal ikke tage en og begynde at tilbede ham, ligesom man tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, ligesom mange mennesker gør, må Allah subhanahu wa ta'ala hjælpe os, så vi tilbeder Allah til vi dør, bi'idhnillahi ta'ala. Hvis I læser i surat Luqman, vers nummer 13, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, inna shirka la zulmun azim. Selve shirk, det er det værste undertrykkelse. Allah siger i surat An-Nisa, vers nummer 48. Surat An-Nisa, vers nummer 48. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ. Til dem, som danner shirk på Allah subhanahu wa ta'ala. فَقَدْ افْتَرَى فَقَدْ افْتَرَى. Så han dannede firja. Det betyder løgn. فَقَدْ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. Så han kom med en løgn, som er stor. إِثْم, stor synd. Så har han dannet noget, som er stor. Allah siger i surat An-Nisa, vers nummer 116. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Til dem, som danner shirk for Allah, så har de været misvejledet. فَقَدْ ضَلَّ, så har de lavet dalal. Så har de været misvejledet. Hvor lang? Rimelig lang. Allah siger i surat Al-Ma'idah, vers nummer 72. إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ. Til dem, som danner shirk på Allah, فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Allah har gjort jannah til at være haram på ham. وَمَأْوَاهُ وَمَأْوَاهُ. Hans sted kommer til at være hvad? النَّارُ. Helvede. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارُ. Og ingen af disse mushrikin har en til at sige dem. Surat An-Nisa, vers nummer 48, Allah siger, إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah tilgiver alt på nær shirk. وَيَغْفِرُ, og tilgiver alt andet ud over shirk til dem, han ønsker. Hermed kan man sige ud fra den ayah, det betyder, at Allah subhanahu wa ta'ala i hans højhed og magthed tilgiver alt på nær shirk. På nær shirk. Og hvis de synder, så vil Allah tilgive det, hvis han vil. Den ligger under hans mashia. Hans mashia, hans vilje. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih i Bukhari og Muslim, hvor han siger, A'azamu dhan, A'azamu dhan, den værs eller den største synd, an taj'al, at du gør lillahi niddan, at du gør til at der skal være en partner sammen med Allah, wa huwa khalaqak, og det er ham der er skabt dig. Allahu akbar. Det værste af synd, som du mennesker kan udføre, at du sætter en partner ved siden af Allah, eller at du gør et eller andet af hans skabninger til at være på samme plan som Allah subhanahu wa ta'ala, og det er ham, der har skabt dig. Det er det, der er problemet hos os mennesker. Vi glemmer, hvem er det, der er skaberen, og hvem er skabningerne. Det er Allah, der er skaberen, og resten er hans skabningerne. وقال عليه الصلاة والسلام ومحمد صلى الله عليه وسلم هساك سمعي مسلم عن جابر رضي الله عنه الجابر هابي غارل من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. تدم صمد الله أن أتدند إن فهم في الشرك دي كما إنت الجنة. وتدم ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. وتدم صمد
hvor de danner shirk på ham, subhanahu wa ta'ala, de kommer ind til helvede, hvor Allah beskytter os fra helvede. وقال النبي, så sagde Muhammad صلى الله عليه وسلم, من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. Hadithen i Bukhari, hvor han sagde, man mater de dem, som dør, hvor han kalder, min dunillah, noget andet end Allah, niddan, i samme plan, dakhalan, Allahu Akbar. Der er mange mennesker, de kalder andre mennesker, ligesom de kalder på Allah, og kaldelse er mange ting. Vi snakker ikke, at du råber efter en, der skal hjælpe dig, men hvis der er ingen, der kan hjælpe andet end Allah, og du kalder nogen af hans skabninger til at udføre et handel, som ingen kan udføre det andet end Allah, så er det shirk. Så er det ren shirk. Og det er derfor, Muhammad s.a.v. han siger, man mata wa huwa yad'u. Man mata wa huwa yad'u. Til dem, som dør, hvor han kalder, min dunillah, noget andet end Allah. Niddan. Som at skulle være partner, eller i samme båd, i sammenligning. Dakhal an-nar, han kommer ind i helvede. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. I surat al-Nisa, vers nummer 36, Allah siger, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Tilbed Allah, og lad være med at stille med hvad? Med shirk. وَلَا تُشْرِكُوا. Lad være med at danne shirk. Lad være med at danne shirk. Der er mange mennesker, desværre nu om dag, de danner shirk på Allah subhanahu wa ta'ala, hvor de tror, at i den måde, som de tilbeder Allah. Og så siger de, hvorfor? Fordi det er den lette vej. Det er den lette vej. Ligesom sofister, eller en del af sofister, de danser rundt, og de råber, og de skriger. De danner skade på sig selv. Og så siger de, det er en form for ibadah. Det er en form for ibadah. Shia i Ashura, de tager kæder, de tager kniv, de tager svær, de tager alle mulige tortureringsudstyr, så torturerer de sig selv, og så siger de, det er en form for ibadah, og det er det ikke, det er en form for shirk. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os fra alle former for shirk. فَإِذَا قِيلَ لَكْ Imam Abdul Wahhab siger, hvis du bliver spurgt, مَا الْأُصُولُ الثَّلَاثَةِ الَّتِي يَجِبُ عَلَى الْإِنسَانِ. Hvad er de tre usul, som et menneske burde vide? Al-usul. Hvad betyder al-usul? Al-usul, det er flertal af asl. Asl, det betyder fundamentet. Og det er derfor, fundamentet, det er, hvad er de tre fundamenter, som du burde vide om mennesker, så du kan lære din tawhid. Og desværre, der er mange mennesker, de gider ikke engang bruge tid på at studere eller lære noget om deres din. Men når det gælder dunia, så vil de gerne lære alt, hvad der kommer i nærheden af det. Allah siger i surat Ibrahim, vers nummer 24. Alam tara, kayfa darab Allahu mathala, kalimatan tayyibatan, kashajaratin tayyibah, asluha thabit. وفرعها في السماء ألم ترى كروكسي كيف ضرب الله مثلا ولن الله هنجي صمت إكسمبل كلمة طيبة إتقال قوة كشجرة سملينس مفال مئتخي سمئع قوتخي سمئع إتقاتخي أصلها أصلها فندمنتل أدندا تخي تن إع غبوست. Fundamentet af den træ, den er robust, den er klar, den kan mange ting. Asluha thabit, asluha thabit, det betyder, at selve rødderne er det, den er fastgjort. Wa far'uha, og forgreningerne, de ligger hvorhen? Fissama, helt op i himlen, det vil sige, vi har noget, der hedder asl, vi har noget, der hedder fundament, og vi har noget, der hedder forgrening. Vi har noget i sharia, der hedder asl, og vi har noget, der hedder forgrening. Og her taler vi om al-asl. Mal usul thalatha. Hvad er de tre usul, som et menneske burde vide det? Allati yajib ala al-insani ma'rifatuha, som han skal kunne.
فقل سسكر سوا سسكر سوا معرفة العبد ربه معرفة العبد ربه at et menneske skal kende sin Rab, at et menneske skal kende sin Rab. Desværre vil jeg blive i en tid, hvor du spørger nogle mennesker, hvem er jeres Gud? Hvem er jeres Ilah? Mange af dem, de ved det ikke. De kan ikke svare på det. Hvorfor? Fordi deres uvidenhed har overkommet deres hjerne til at vide, hvem er deres Gud. For Qul, imamen han retleder os til, at vi skal sige, ma'rifatul abdi rabbah, at en person, han bliver lært til at kende sin Gud. Han bliver lært, han bliver undervist. Men hvordan lærer man sin Gud? An-nazar wa at-tafakkur. An-nazar, at man kigger, wa at-tafakkur, at man tænker. Og der er ikke noget galt i, at man tænker på selve sin skabning, og det er Allah, sin skabning, og siger Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi når du kigger i Allahs skabninger, det fører til skaberen. Hvor Allah siger i surat al-A'raf, vers nummer 185. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, أَوَلَمْ يَنْظُرُوا أَوَلَمْ يَنْظُرُوا فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ أَوَلَمْ يَنْظُرُوا كَلِكْسِي فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كَلِكْسِي i den skabning, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt. Kan de ikke kigge i den skabninger, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt? Fi malakut, universet. Alt hvad der indbærer i den univers, det er Allah subhanahu wa ta'ala, der har skabt det. Hvilken univers er der tale om her? Vi snakker om den univers, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt. Og den univers, som vi taler om her, det er alt, hvad der eksisterer på den der jord. Alt, hvad der eksisterer på den her jord, det er Allah subhanahu wa ta'ala, der har skabt det. أَوَلَمْ يَنْظُرُوا كَرِكِّكْ فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ i universet af himler og jord. وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ og alle de øvrige skabninger, som Allah har skabt. I surat Saba, vers nummer surat Saba, vers nummer 46, Allah subhanahu wa ta'ala siger innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru innama hiya a'idhukum. Det betyder, at jeg giver rådgivning til biwahida, at I ene. An taqumu, at I rejser jer. Lillah, til Allah. Mathna, to. Wa furada, alene. Thumma tatafakkaru. Og herefter, så skal I tænke. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat Al-Imran, vers nummer 190. Surat Al-Imran, vers nummer 190. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, Inna fi khalqi samawati wal-ard, wa akhtilafi al-layli wal-nahar, la-ayatin li-ulil albab. Inna i fi khalqi samawati wal-ard, når du kigger med hensyn til skabningerne af himler og jorden, وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, hvordan natten og hvordan dagen ændrer sig, لَآيَاتٍ, disse er tegn, لِأُولِي الْأَلْبَابِ, til dem som har et forstand. Hvad er det man forstår ved det her? Man forstår, at der dannes en form for tankegang, når man kigger på hvad Allah har skabt. خلق السماوات skabelse af himlene, skabelse af jorden, hvordan natten er, hvordan dagen er. Dette giver, at man skal tænke sig, hvordan disse skabninger er sammensat, hvordan de blev sat op, så man kan bruge sin hjerne
til at tænke over, hvordan Allah har skabt det. Surat Yunus, vers nummer 6. Inna fikhtila fil layli wa nahar, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard la ayatin liqaumin yattaqun. Inna i fikhtila fil layli wa nahar, forskel mellem natten og dagen. Wa ma khalaqa Allah, og herefter hvad Allah har skabt. Fis samawati wal ard, hvad Allah har skabt på eller i himlene, i selve himlen og i selve jord, disse er tegn, til folk, som er gudfrygtige. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Baqarah, vers nummer 164, inna fi khalqis samawati wal ard, der er i skabning af himlene og jord, واختلاف الليل والنهار, forskel mellem natten og dagen, والفلك التي تجري في البحر, og disse skibe som sejler på jorden, eller disse skibe som sejler i havet, بما ينفع الناس, som gavner mennesker, وما أنزل الله من السماء, hvad Allah har sendt fra himlen, det vil sige regn, مما إن فأحيا به الأرض, af vand, som har fået disse jorder til at komme til blomstring, ba'da mawtiha, efter at jorden har været død, wa batha fiha min kulli dabba, og ud fra den han er der sendt nogle dyr eller skabninger, dabba kommer af kullu ma yadubbu ala al-ard, alt hvad der bevæger sig på jorden bliver kaldt dabba. Det er ikke kun muldyr, mennesker kan også blive kaldt dabba. Min kulli dabba er et hvert, hvad der bevæger sig at gå på jorden. Wa tasrifir riyah, kig på selve bevægelse af hvad? Af vind. Wa tasrifir riyah wa sahab, wa sahab, skyerne, al musakhari bayna as-sama'i wal-ard, som er lagt mellem himlen og jorden. La ayat, disse er vers, disse er tegn. لِقَوْمٍ يَعْقِلُهُ, til nogen, som har et forstand. Allahu Akbar. Når du kigger på, hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger til os, kig på mine skabninger, kig på himlen, kig på jord, kig på nat, kig på dagen, kig på alt det her, kig på, hvad jeg har givet jer, kig på jeres skabninger, så kan du se, hvordan det er. Selve din lille flue, selve din lille myg, selve alt, hvad Allah har skabt, det er noget, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt, så vi kan se på det, og vi kan få den indtryk af, at disse skabelser er unik i sig selv. Disse skabelser er unik i sig selv. Og det er derfor, at det er vigtigt for os alle sammen, at når vi kigger på, hvordan Allah har skabt tingene, at man siger Allahu Akbar wa alhamdulillahi rabbil alamin. Og det er derfor, at et menneske, når de skal kende deres skaber, at man kigger på disse tegn, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt. Og disse tegn, det man kalder ayatuhu shari'a. Det betyder tegnene, som er sharia-mæssigt. Og det er al-wahi. Al-wahi, det er, hvad Allah har inspireret til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, også til de øvrige profeter. I vores tilfælde, det er al-Quran wa sunnah. Med anerkendelse, hvad Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt til de øvrige profeter, såsom Musa, Isa, Ibrahim, Dawud og nogle af de øvrige. Allah subhanahu wa ta'ala siger til os i surat al-Baqarah, i surat al-Nisa, vers nummer 72. Undskyld, surat al-Nisa, vers nummer 82. Afala yatadabbarun al-Qur'an. Kan de ikke ligesom forstå, tadabbur kommer at forstå og blive ramt, ligesom at få den indflydelse på, at man kan føle ayat. Og derfor Allah siger, afala yatadabbarun al-Quran, kama at tadabbur, forståelse, det vil sige din dybgående forståelse, afala yatadabbarun al-Quran, walau kana min indi ghayri Allah, hvis den der bog har været fra andre end Allah,
لوجدوا så har de fundet فيه اختلافا كثيرا, så har de fundet masser af fejl i den. Ikhtilaf, det betyder uenigheder. De kan også betyde tabad. Det betyder nogle ayat, der modsiger hinanden. Allah fortæller os i form af opfordring til os for at sige, hvis den der Quran har ikke været for Allah, så har det været forskellige versioner, som modsiger hinanden. Men når den kommer fra Allah, så har disse ayat, disse verser, har været direkte klare linjer, uden at der kan være noget som helst misforståelser eller modsætninger. Og derfor er det vigtigt for os, når vi tænker på det, at man vil gerne opnå det ting, hvor man tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala klart og tydeligt. Ligesom man siger Allah subhanahu wa ta'ala. Ligesom den hadith, hadith Jibril alayhi salatu wassalam, som er både i Bukhari og Muslim, hvor Muhammad s.a.w., når han skulle svare med hensyn til ihsan, så siger han, an ta'bud Allah, ka annaka tara, at du tilbeder Allah, ligesom du kan se ham. Og fa in lam takun tara, hvis du ikke kan se ham. Og det er det, at man danner sig den her fidus, eller måde at være på. Fa in lam takun tara, hvis du ikke kan se ham, fa innahu yarak. Allah kan se jer, Allah observerer jer, Allah ved præcis, hvad I foretager jer. Det der, det er aqidat ahl sunnah wal jamaah. At du ikke får den ære til at se Allah i dunya, men du kommer til at se Allah, inshallah, i akhirah. At du får lov til at se Allah i akhirah, så skal du være blandt dem, som blev kaldt mu'minin. Trofast. Hvis du ikke er blandt dem, som blev kaldt mu'minin, så har du svært ved at se Allah i akhirah. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os blandt dem, som kommer til at være mu'minin bi'idhnillahi ta'ala. Derfor er det vigtigt for os, som muslimer trofaste, at vi skal handle i henhold til, hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger til os, ellers kommer vi til at miste meget. Her nummer 1, ma'rifatul abdi rabbah, at en person han skal kende sin rab, sin herre, ham der har skabt ham. Nummer 2, wa dinahu. Og det er den nummer 2 fundament, du skal kende din rab. Nummer 1, nummer 2, du skal kende din din. Der er mange mennesker, desværre, de kender ikke deres din. De ved ikke engang, at Allah subhanahu wa ta'ala, når han har sendt profeterne, så har han sendt profeterne med et budskab. Disse budskab er, at vi skal tilbede ham alene, uden at sætte partner ved siden af ham, og følge, hvad er det, der står i manuskriptet. Ja'ni, når du er ansat i et firma, du læser den der firmas politik. Når du har læst firmas politik, så begynder du at rette ligesom spørgsmål i henhold til, hvad firmaet siger. Du begynder at rette henvendelse i, hvad firmaet siger. Og hermed kan man sige, at Allahs din, subhanahu wa ta'ala, der gælder tingene klart og tydeligt i henhold til hvad? I henhold til Allahs din, og det er Al-Qur'an wa sunnah. Al-Qur'an wa sunnah. Uden at man begynder at dele eller at danne det, man kalder misforståelser. Ja, nu om dagen, når vi snakker om tawhid, så vil folk ikke engang studere det. Taib, så snakker vi om salat, der vil folk ikke engang studere det. Hvorfor vil folk ikke studere det? Fordi folk beder sgu ikke engang. Kun nogle få dele, fordi din for dem er blevet følelsesmæssigt. Jeg er muslim per definition i min identitet. Når folk spørger mig, er du muslim, så siger jeg ja. Jeg spiser ikke svin, jeg drikker ikke alkohol. Men jeg laver alt muligt andet. Eller, jeg spiser ikke svin, jeg drikker alkohol, jeg går med piger, jeg laver zina, jeg laver alt andet, det eneste, jeg spiser ikke svin. Hvorfor? Fordi det er haram.
Det er det ikke derfor, han ikke spiser svin. Han spiser ikke svin, fordi han er ikke vokset op med. Hvis han var vokset op med at spise svin, så har han gjort det. Så har han gjort det. Og det er det, der er farligt og humlen i det hele, at disse mennesker, de vidste ikke engang, hvad er tawhid, før at de har lært det. Og hvis de ikke har lært det, så er de ikke engang muslimer, om Allah subhanahu wa ta'ala. Og nu om dagen, folk har solgt deres din rimelig billigt, må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Nej. وَدِينَهُ وَنَبِيَّهُ مُحَمَّدْ صَلَى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. At nummer tre, det er at vide, hvem hans profet, yani. Nu om dagen, det ville være rigtig godt, hvis folk de kendte til Muhammad s.a.w. Opnåelse hos mennesker er rimelig stor. Hvorfor? Når jeg har behov for Allah, så tilbyder jeg Allah subhanahu wa ta'ala. Når jeg har ikke behov for Allah, så forlader jeg Allah subhanahu wa ta'ala. Og Muhammad s.a.w, hvis du spørger mange af de religiøse, læg mærke til, hvad jeg siger. Hvis du spørger mange af de religiøse om profeten Muhammad s.a.w, stiller nogle specifikke spørgsmål om ham, de ved det ikke. Hvorfor? Fordi Muhammad for dem s.a.w er, hvad de har af figurer og tanker. Det er ikke, hvad de har studeret og læst. Og det er det, der for faktisk er et problem. Hvordan var Muhammad s.a.w.s tilbedelse? Det var der ikke nogen, der ved det. Hvordan var Muhammad s.a.w.s manér og hans væremåde at være på over for andre? Hvordan var Muhammad s.a.w.s kaldelse da'wa? Hvordan var Muhammad s.a.w.s jihad? Hvordan var Muhammad s.a.w.s, når der ikke opstår krig mellem ham og kuffar? Hvordan har Muhammad sallallahu alaihi wasallam været over for nogle øvrige muslimer og kuffar? Der er ikke så mange, der ved det, fordi de er uinteressant for dem. Hvordan var Muhammad sallallahu alaihi wasallam, når det galt med hensyn til at være sammen med sine koner, eller at være sammen med sine venner, eller at være sammen med nogle øvrige? Hvordan var han sallallahu alaihi wasallam? Derfor er det vigtigt for os som muslimer, at vi studerer og lærer det her. Så siger imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, فَإِذَا قِيلَ لَكْ, hvis der blev sagt til dig, مَنْ رَبُّكْ, hvem er din skaber? مَنْ رَبُّكْ. مَنْ رَبُّكْ, det er faktisk et spørgsmål, som man skal være forberedt på. Man skal være forberedt på. Hvordan skal man være forberedt på det? Man skal være forberedt på den måde, at man ved præcis, hvordan er din Gud. Fordi der er mange mennesker, de tror, at de tilbyder Allah, men desværre, de tilbyder noget andet end Allah. Mange af jer siger, hvordan? Det skal jeg nok forklare jer. Man rabbuka, hvem er din skaber? Din skaber? Ham, der har skabt dig. Ham, der gav dig styrke. Det er ham, der har fået dig til at blive dannet i din mors mave, og du kom til omverden, til at komme til verden. Og a'addaka, har gjort dig klar. Har gjort dig klar. Warazaka, har givet dig provision. Har givet dig det, du har behov for. Har givet dig det, du har behov for. Hvordan kan mennesker tilbyde noget andet end Allah? Fordi de kender ikke til deres Gud. Så det er derfor, hvis der kommer en og siger til dem, du skal gøre sådan der, så gør de sådan der. Fordi de kender ikke til Allah. Ja'ni, hvis en, hun har en nabo, som er kristen, og hun har behov for hjælp, så siger hun, gør sådan der, de shirk. Det ved hun ikke noget om, så hun gør det, så bliver hun til en mushrik. Hun ved det ikke. Eller en mand, han gør akkurat det samme. Han blev ligesom, der blev sagt til ham, du skal komme med et stykke papir, på det ligesom du skriver,
på, jeg vil gerne have det her job, jeg vil gerne have den her kvinde, og så skal du smide den ind til en af de der auliyah, en af de der idoler, så kan de hjælpe dig. Og så gør han akkurat det samme, at han kalder på disse idoler, og så bliver han mushrik, så bliver han mushrik, wallah skyld os. فقل så skal du svare når du bliver spurgt man rabbuka hvem er din gud فقل svar rabbi allah min gud er allah alladhi rabbani wa rabb jami'al alamin bi ni'mah rabbi allah min gud er allah alladhi rabbani som har fået mig til opdraget, opsat, som har sat mig på den rene vej, på den rette vej. Warabba, tag sig af hele menneskeheden. Bini'amihi, med alt hvad han har givet til mennesker. Det er Allah, der har givet det hele til folk. Men de fleste folk er som regel klemsomme, og husker det næsten aldrig, subhanallah. Så siger han alayhi rahmatullah wa huwa ma'budi laysa li ma'bu laysa li ma'budu siwa. Det er ham jeg tilbyder, og jeg tilbyder ingen andre end ham. Allahu akbar. Hvorfor skal man tilbyde Allah alene? Fordi når du sætter en partner ved siden af ham, så har du dannet shirk. Allah siger i surat al-Anbiya, vers nummer 25. وَمَا أَرْسَلْنَّ مِنْ قَبْلِكَ وَمَا أَرْسَلْنَّ مِنْ قَبْلِكَ وَمَا أَرْسَلْنَّ مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ. Vi har ikke sendt før dig en profet eller en budbringer إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ, hvor vi ikke har lavet wahi. Wahi, det betyder inspiration. Nuhi ilay. Nuhi ilay. Allah subhanahu wa ta'ala har lavet wahi. Hvad er det for nogle wahi, der taler om? Der er mange slags wahi, som Muhammad sallallahu alayhi wa sallam har fået. Og som han beskriver i de fleste ahadith sallallahu alayhi wa sallam, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at wahi kan være mange ting. Wahi kan være mange ting. Og det er den værste eller den hårdeste, som Muhammad blev ramt af wahi. Det er der, hvor han får det ligesom et jars, ligesom et rene klar. Det kan også være wahi, at Jibril alaihi salatu wasallam, han kommer ind til ham. Men ayah i surat al-Anbiya siger, vers nummer 25, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولِ. Vi har ikke sendt dig en profet for dig, إِلَّا på nær, نُوحِي إِلَيْهِ. Vi inspirerer til ham, أَنَّهُ, at der er, لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ, at der er ingen Gud andet end mig, det vil sige Allah, så skal I tilbede. Allah siger i surat al-Bayyinah, vers nummer 5. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Det er ikke blevet spurgt til andet, at de skal tilbede Allah alene. مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Deres ikhlas og rigtighed er til Allah og hans din. حُنَفَاءَ. Uden at de stiller partner ved siden af ham. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ. De opretholder salat. وَيُؤْتُ الزَّكَاءَ. Og de betaler zakat. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ. Og det er værdien af den her religion. Og det er værdien af den her din, den der religion. Desværre, det er blevet sådan der, at din hos folk, den er blevet ligesom fjernet. Hvorfor? Fordi folk orker ikke at studere og læse. Jeg nævner, når folk læser Koran, så forstår de ikke, hvad de læser. Og hvis de reciterer det, så er det fordi, de prøver at få skønheden ud af deres mund. Altså, hvordan de reciterer Koran, ikke indhold. Desværre. Og det er derfor, وَهُوَ مَعْبُودِ لَيْسَ لَهُ مَعْبُودُ سِوَاهُ.
والدليل بيفيس إع سورة الفاتحة vers nummer 2 الحمد لله رب العالمين. Han brugte den der vers i form af et bevis. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Takket være Allah, skaberen af hele univers. Hvorfor? Fordi han siger Alhamdulillah, taknemmelighed over for Allah, Rabbil Alamin. Rabb al-Alamin. Herren, herskeren over hele mennesker. Herskeren og bestemmeren over hele mennesker, Rabbil Alamin. Desværre, det er sådan der, at folk, de ved ikke, når de læser al-Fatiha, at indholdet af Fatiha har store meninger. Hvis de forstår det, så kan de danse en del ilm. Men desværre, den ilm er fortabt, fordi folk gider ikke. وَكُلَّمَا سِوَ اللَّهِ عَالَمٌ. Et hvert som ud over Allah er عَالَمٌ, mennesker. وَأَنَا وَاحِدٌ مِّن ذَلِكَ الْعَالَمٌ. Og jeg er en del af den her befolkning i univers. العالم كل ما سوى الله. Alt ud over Allah blev kaldt عالم. عالم, det betyder hvad? Det betyder univers, skabninger, alt hvad du kom i tanke om, det kan du kalde alam. Alam, alam, skabninger, som Allah har skabt. Og fordi Allah har haft med deres skabninger og bestemmelser og afgørelser for dem. Og det er Allah, der bestemmer over for dem, om de kan lide det eller ej. Selvom mange mennesker tror, at det er dem, der kan bestemme, og det er dem, der afgør. Men Allah er større. Allah er større. Allah har mere magt. Allah kan afgøre, og det kan ikke afgøre noget som helst. فَإِذَا قِيلَ لَكَ بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ. Hvis du bliver spurgt, hvordan kendte du til din Gud? فَقُلْ, så svar. بآياته ومخلوقاته, med hans tegn, hans verser, hans tegn, ومخلوقاته, hans skabninger. Når vi kigger på hans tegn, det er alle de tegn, som vi tidligere har nævnt, og som vi har talt om, dem er vigtige, at vi nævner den. ومخلوقاته, kan ikke hvad Allah har skabt. Nogle gange, hvis du sidder udenfor i på græs, og kig, hvad der ligger af forskellige slags dyr. Subhanallah. Nogle dyr, som du nu aldrig nogensinde har set. Lav et lille hul, og se, hvad der kommer ud af den der jord. Allahu Akbar, det er en helt anden verden. Alle disse, hvis det ikke Allah, der har skabt dem, hvem skulle skabe dem? Så siger forfatteren, وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارِ. En af hans tegn er, nu kommer han med tegnene. وَمِنْ آيَاتِهِ لُنَا هَنْ سَيْنْ أَلَّيْلُ وَالنَّهَارِ. Natten, natten og dagen. وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرِ, shams وَالْقَمَرِ, solen og månen. وَمِنْ مَخْلُوقَاتِهِ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ. Og en af hans skabninger er de syv himler. وَالْأَرْضُونَ السَّبْعُ, og de syv jorder. وَمَنْ فِيهِنَّ وَمَا بَيْنَهُمَا. Alt hvad der er inde i, og alt hvad der ligger imellem himlen og jord. Allahu Akbar. Hvis du kigger her, hvad er det Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah prøver at fortælle? Tegnene ligger mellem dine hænder. Så over mennesker, I skal ligesom brug jer tid til at hvad? At studere og lære. Desværre ved at blive ligesom doven, ved at blive dovne til at finde ud af tingene. Hvorfor? Fordi vi er ikke i stand til at forstå disse ting. Og min ayatihi, nogle af hans vers, nogle af hans sign, al-layl wa nahar. Se på dagen, prøv at se på natten, shams wal-qamar, solen og månen, alt hvad Allah har skabt, de syv himler og de syv jorder, og alt hvad der ligger imellem dem. Det
Det er et tegn. For hvem? For os. Hvad kan vi lære af det? Vi kan lære af det, at Allah subhanahu wa ta'ala har skabt disse ting for os, så vi kan se det. Og når vi kan se det, så kan vi se, hvordan vi er som mennesker. Vi er svage i forhold til Allahs skabelse. Surat Yasin, vers nummer 38. Allah siger, وَالشَّمْسُ وَالشَّمْسُ تَجِرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Selve solen, den bevæger sig i den bestemmelse, som vi har valgt. Det vil sige Allah. ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Og det er Allah, som har bestemt det, ligesom han vil. På basis af hans viden. Allahu Akbar. Hvad betyder det her? Det her, det betyder, at hvad der sker med den sol, det er, hvad Allah har afgjort, og hvad Allah har bestemt. Hverken dig eller mig har noget at sige og bestemme. Hvis du læser videre i surat Yasin, vers nummer 39. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَدَكَ الْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. وَالْقَمَرَ مُنْ قَدَّرْنَاهُ Manazila, vi har gjort den, hatta adakul urjun al-qadim. Når du kigger på den, den er fuldmål, så begynder den at gå tilbage. Til hvad? Til ny. Bliver mindre og mindre, og så bliver den til nyfødt. Sammenligning med mennesker. Mennesker starter med at være små, så vokser de, så bliver de voksne. Og så går det fra voksne til at blive ældre. Og når det bliver ældre, så går det tilbage i samme basis, som det startede. Bare i en voksne krop. Derfor kalder al-urjun al-qadim. Du vender altid tilbage. Ligesom pyramide. Du starter ned, så går du op til top, og så er du på vej væk igen. Og sådan er munden. Den starter lille, så bliver den fuld munden. Så går den tilbage igen til at blive født igen, som vi kalder det på arabisk. Og der er mange beviser, som han skal ligesom trive ind. Jeg tror, jeg venter med disse beviser til næste gang, inshallah. Og næste gang, det bliver sidste dags for ind for den der sæson. Vi begynder, inshallah, i ramadan, eller måske i midten af ramadan, eller efter ramadan, jeg ved ikke nu. Men næste gang, inshallah, det bliver den sidste dags, inshallah. Barakallah, vi starter lige med Riyadh.